næste, vi skal lege lidt med, det er sideforflytning af fart. Og det bruger man typisk, hvis man skal ind til en bro eller et eller andet sted, hvor man har svært ved at komme til at padle sig ind, så kan man lade båden glide ind ved hjælp af styrtag. De tre fokuspunkter, vi har her, det er kropsrotation, det er samtidig isætning, og det er samtidig åbning til ca. 45 grader.